Jeg hedder Mikkel Hyllegaard. Jeg er 21 år gammel, og jeg spiller angriber i Odense Boldklub. Mikkel Hyllegaard startede som 4-årig med at spille fodbold i barndomsklubben Søhus Stige Boldklub. Ja, jeg startede med at spille fodbold i Søhus Stige Boldklub. Jeg tror faktisk, det hed Søhus Boldklub, da jeg startede. Senere blev det ændret til Søhus Stige. I en alder af 4 år, tror jeg. Jeg fandt ud af, at da jeg var 4 år, der var jeg faktisk ikke klar til at spille fodbold. Vi havde en træner, som vi kaldte Carsten Kørelærer. Om han var kørelærer eller ej, det ved jeg faktisk ikke. Men jeg følte ikke, at han var en træner for mig, så jeg stoppede hurtigt igen. Og startede et år efter eller sådan noget igen, og derfra har jeg så kørt på. Mikkel Hyllegaards idol er den tidligere brasilianske fodboldspiller Ronaldinho. Jeg er jo fra Odense, så selvfølgelig har jeg altid holdt med Odense Boldklub, det er klart. Har været på stadion masser af gange. Og i forhold til idoler, så er der en lille sjov historie omkring, at jeg på et tidspunkt hjemme med de gamle sad ved min fars computer, og jeg kunne rigtig godt lide at se Ronaldinho spille. Ikke fordi at det kommer til udtryk i mit spil, men jeg synes, han var en vidunderlig fodboldspiller at se på. Så jeg sad ved computeren der og tænkte, om jeg skal da have printet en masse billeder ud af ham, og ender i smug med at have, jeg ved ikke, altså sådan en stak billeder af Ronaldinho, som jeg jo så måtte prøve at klippe ud og sådan noget, for at mine forældre ikke ville se det, fordi ellers vidste jeg, at jeg måske godt kunne få en lille skideball med på vejen. Som ungdomsspiller skiftede Mikkel Hyllegaard til Næsby Boldklub. Ja, selvfølgelig har der altid været en stor drøm om at blive professionel fodboldspiller. Det startede fra da... Altså, jeg synes, det blev seriøst, da jeg skiftede fra Søhus Stige Boldklub til Næsby Boldklub. Der begyndte jeg rigtig at føle den der interesse, der kunne være for en, hvis man gjorde det godt. Og i Næsby var det lidt mere professionelt, end jeg ellers havde været vant til. Så det startede i, jeg ved ikke om det var U12-13 stykker, jeg skiftede dertil. Og så har det kørt derfra, ja. Som bare 16-årig flyttede Mikkel Hyllegaard hjemmefra for at starte på Ore Efterskole og derfra videre på Ore Kostgymnasium. Ja, det kan jeg godt. Jeg startede på Ore Efterskole, fordi at jeg efter 9. klasse jeg vidste ikke rigtig, hvad jeg ville. Jeg var ikke rigtig gymnasietypen, fordi mig og skole, vi hang ikke specielt godt sammen. Og så var jeg heldig, at min trænernes by boldklub havde nogle, faktisk også var træner nede på Ore, og den vej havde nogle kontakter, så at jeg, selvom jeg var lidt sent ude, måske kunne komme lidt frem i køen, så jeg stadig havde muligheden for at komme på efterskole, fordi at Ore er jo, jeg tror, det er Danmarks største efterskole, og der var jo sindssygt mange i kø foran mig. Og derfor så skulle jeg også bruge lidt held for at kunne komme ind dernede. Men primært så var det fordi, at jeg ikke vidste, hvad jeg ville, og så tænkte jeg, så tager jeg da sådan en lille hyggeår på efterskole 10. klasse. Efterskole, som jeg lige kaldte det, er jo et... Jeg kalder det et hyggeår, hvor at man kan komme ud og prøve lidt forskelligt af i forhold til, at du har stadig noget skole med 10. klasse. Du dyrker noget sport, som selvfølgelig var fodbold for mit vedkommende. Derfra kan du finde ud af, hvad du egentlig vil. Hvor at kostgymnasiet er en videre... Ja, det er jo egentlig bare et gymnasium, hvor at man bor ligesom på efterskolen. To separate steder, men stadig på samme grund, ikke? Så fungerer det egentlig bare ligesom på efterskolen, hvor der er en sindssygt god social kerne, og så har du noget skole ved siden af, som du stadigvæk skal passe, til med også fodbold. Selvom Ore Efterskole ligger på Fyn, ligger Mikkel Hyllegaard ikke skjul på, at det var hårdt for ham i en ung alder at flytte hjemmefra. Løve, hvis det var, at jeg ikke synes, at det var lidt mærkeligt i starten og lidt hårdt de første
to, tre, fire uger på efterskolen, fordi at det var jo en ung alder at tage afsted i. Og i princippet var det jo ikke ret langt hjemmefra, men alligevel så føler man lidt, at de der 45 minutter, som det tog hjemmefra, var en evighed, når man så var dernede. Jeg elsker at komme hjem i weekenderne fra efterskolen, fordi at, ja, jeg også godt kunne lide at have den der tid for mig selv. Fordi at man var så social på efterskolen. Så altså, det var da selvfølgelig ikke det nemmeste i starten, men det er jo igen noget, man lærer hen ad vejen. Allerede tilbage i år 2015 opstod kontakten mellem Mikkel Hyllegaard og OB, da teknisk chef og head of coaching Tony Hermansen inviterede Mikkel Hyllegaard med på en træningslejr i Vildbjerg. Nå, men altså, det er jo sådan, at øens hold samarbejde er jo et fantastisk godt, en god måde at finde fodboldspillere på, og Svendborg Ore har vi jo haft et fantastisk godt samarbejde med igennem mange år. Og Mikkel er jo en spiller, som har været i fynske klubber, blandt andet Esby, hvor han har været i rigtig mange år, kom så derefter til på Ore-skolerne og gik på gymnasiet. Og igennem vores samarbejde, jamen der snakkede vi jo lidt om, hvordan og hvorledes, at vi kunne finde ud af at lave en aftale med Mikkel. Dengang gik Mikkel på gymnasiet dernede og var ikke overdreven interesseret i at forlade Svendborg, fordi han ville gerne gøre sin skole færdig, hvilket jeg synes var helt rigtigt. Men vi har jo fulgt ham. Han har altid været en speciel spiller, en meget hurtig spiller og en spiller, der har lavet mange mål. Og derfor lavede vi en aftale om, at han kunne komme med op til vores træningslejr, da vi var det op med U19-holdet i Vildbjerg i 2015. Og der spillede han så for os. Han var ikke med i hele træningslejren, men kom op til et par kampe og var med i den første kamp, han spillede, var faktisk mod Horsens. Og den kamp vandt vi 2-1, hvor Hyllegaard scorede det afgørende mål i et minut før tid. Så det var jo en speciel oplevelse for ham, men også for os. Og der fik vi først set, hvor stærk han egentlig var på det plan. Vi har hele tiden syntes, at han var spændende, men på det plan, der viste han, at han havde noget ekstraordinært. Men hvis det var i 2015, så går der jo lang tid, før han kommer til OB. Altså, hvad holder du øje med i mellemtiden, indtil han kommer til OB? Jamen, i og med, at vi har en rigtig god dialog med Svendborg, jamen, der blev vi sådan set enige om, at den skulle vi fortsætte med. Han skulle ind og have nogle træninger hos os. Og efter et par år, hvor han var ved at være færdig med sin skolegang, jamen, der blev vi enige om at lave et forløb herinde, hvor han var inde og træne med Superligaen, en til to gange om ugen, når det passede, men samtidig også kunne være med i reserveholdskamp. Og der kan man sige, der intensiverede vi jo samarbejdet, forstået på den måde, at efter det halve år, efter vi har set ham i kampe, efter vi har set ham i træning på absolut højeste niveau, jamen der blev vi så enige om, at nu var tiden inde til at finde ud af, om vi kunne lave en aftale med ham. Jamen jeg havde haft en sindssygt god sæson i Ore først og fremmest, hvilket gjorde, at Tony kontaktede mig og spurgte, om jeg ville med på den her tur til Vildbjerg. Det sagde jeg jo selvfølgelig ja til, fordi at det var da sindssygt fedt, at man kunne komme til at prøve det også, fordi at det var også lidt anderledes i forhold til, hvad jeg ellers har været vant til. Jeg tog med der og trænede, jeg ved ikke om det var fra mandag til fredag eller sådan noget. Trænede på gang om dagen, og så var der ellers noget socialt udenfor med OB-gutterne også. Og også med nogle af dem, som stadig er her i dag. Men igen, ja, det handlede jo bare om en masse fodbold. Der gik jeg i 2.G, og jeg havde det sådan, at jeg ville egentlig gerne færdiggøre mit gymnasium først. Og ville gerne gøre det sted, hvor jeg startede, sammen med mange af mine sindssygt gode venner, som også havde hjulpet mig igennem gymnasiet. Og så ved jeg godt, at jeg også havde haft mulighed for at kunne færdiggøre et gymnasie herhjemme på Tornbjerg, for eksempel, med det samarbejde, der er og sådan noget. Men jeg kunne bare føle med mig selv, at det var noget, som jeg ville færdiggøre dernede. Og inden da du så skrev kontakt med OB her, der trænede du nærmest med fast i et halvt års tid, eller måske endda mere. Kan du ikke fortælle lidt om, hvordan du fik det hele til at hænge sammen, også med træningen i Svendborg og kampene i Svendborg? Nu skal jeg lige tænke mig om, men det fungerede sådan, at jeg trænede med herinde, jeg tror der måske en tre gange om ugen eller sådan noget. Fordi at ved siden af det havde jeg jo et arbejde på et tøjlærer, hvor at
Jeg gik som alle andre mennesker og arbejdede fra 8 til 16 nogle dage og andre dage lidt mindre, fordi det så skulle passe med træning herinde og træning i Svendborg. Men jeg på arbejde, og så var jeg herinde og træne for nogle gange at tage tilbage på arbejde, for derfra så at skulle træne ned i Svendborg også, hvor at jeg også var heldig, at der var flere, der boede i Odense, så man så havde sådan en kørselsaftale, hvor at jeg ikke selv skulle ligge og drøne frem og tilbage til alle stederne. Men ja, det var lidt sådan, at min hverdag egentlig fungerede på det tidspunkt, og meget anderledes end det er nu. Altså følte du det lidt, det var lang tid, du trænede med her. Var det ligesom, følte du det som en prøvetræning, en meget lang prøvetræning, eller hvad var aftalen? Jamen aftalen var egentlig, at jeg fik lov til at træne med herinde. Min træner nede fra Svendborg ville gerne have, at det var en tre gange om ugen, og det var de med på herinde, hvor jeg egentlig også havde lov til at komme flere gange om ugen, hvis det passede ind i mit program. Men jeg vil så også sige, at hvis det skulle hænge sammen med Svendborg, og jeg skulle spille dernede stadigvæk, så skulle jeg også stadig have nogle træninger dernede. Mm. Så det hang sammen med, at jeg fik tre træninger herinde, og så trænede i Svendborg også. Den 28. december 2019 præsenterede OB endelig Mikkel Hyllegaard på en kontrakt gældende til sommeren 2022. Periode med prøvetræninger, altså man skulle jo hive sig selv op, men som du også selv sagde, så var det jo prøvetræninger tre gange om ugen, altså sådan det bliver lidt hårdt i længden, at man skal være så klar hele tiden. Men jeg tog det som en fed oplevelse og håbede selvfølgelig på det bedste, og da det så da jeg fik nyheden om at de gerne ville lave en aftale med mig, der var det jo en kæmpe glæde. Og stolthed, som jeg gik med. Først og fremmest så har det selvfølgelig ændret meget i min hverdag, hvor jeg før havde et andet arbejde og havde fodboldtræninger om aftenen og lidt træninger herinde og sådan noget. Så på den måde har det ændret meget i min hverdag, hvor jeg nu træner om formiddagen og nogle gange om eftermiddagen. Men altså det der med, hvor det hele det handler om fodbold. Og i forhold til at falde ind i et professionelt miljø, har der selvfølgelig også været nogle ting, som jeg har skulle vende mig til. Jeg har jo på en eller anden måde været i et semiprofessionelt miljø sådan i lang tid. Men der er der forskel på at komme herind, hvor at det kun er fodbold, det handler om. Selvom Mikkel Hyllegaard først som 20-årig fik en fuldtidsprofessionel kontrakt, har troen altid været der. På en eller anden mærkelig måde, så har jeg altid haft en eller anden tro inde i mig på, at jeg godt kunne nå længere end der, jeg var før. Og det tror jeg egentlig også, mine venner kan skrive under på, at jeg altid har troet virkelig meget på det, og i forhold til kost og søvn og sådan noget, måske været lidt mere omhyggelig, end der måske er nogle af de andre, der er mine venner. Så jeg vil sige, troen har altid ligget der et eller andet sted, men selvfølgelig så er det også klart, at jo ældre man bliver, jo mindre bliver chancen måske også. Så at den chance, den kom nu for mig, det var jo egentlig bare perfekt. Og der er jo ikke nogen hemmelighed, at der er niveauforskel på Danmarks serien, anden division og så Superligaen. Men hvordan har det været for dig at gå fra det niveau til Superliga-niveau? En kæmpe omvæltning jo, fordi at det er ikke noget, man bare gør. Som du siger, så er der jo altså kæmpe stor forskel på tempo og på niveau. Og formmæssigt, da jeg kom herind til at starte med, der var jeg meget plaget af sådan nogle små muskelskader hele tiden, fordi at jeg min krop skulle vende sig til at jeg skulle træne 5-6 gange om ugen i stedet for at træne 3 gange om ugen, så det er jo klart, at den fysiske form har været noget, som jeg har skulle udvikle mig meget på, samtidig med at jeg også har skulle udvikle mig på en masse andre punkter, som teknisk og en masse andet. Da du fik din kontrakt, der blev der meldt ud, at din første tid i klubben, det skulle være noget tilvænning.
Og du har alligevel allerede været med i en del kampe og også bidraget med en håndfuld mål. Har du været mere med, end du selv havde regnet med på nuværende tidspunkt? Helt sikkert. Jeg havde fra jeg kom sidste vinter til måske ja, egentlig til nu, havde vi regnet med, at jeg skulle være glad for, hvis det var, at jeg fik et par indhop og kunne gøre en fin figur. Men det kom jo egentlig allerede i hus efter ja, de første kampe, hvor jeg kom ind. Så det er gået over alle forventninger og har fået langt flere spilleminutter end jeg havde forventet dengang. Det er jo klart, at ens forventninger de rykker sig jo hele tiden, og man vil jo gerne spille mere og mere, når det er at man får den der lille snært af spilleminutter, ikke? Så forventningerne de flytter sig, men set i forhold til sidste år, så skal jeg være godt tilfreds. Den 16. februar 2020 får Mikkel Hyllegaard sin debut for OB på hjemmebane mod Brøndby. Jeg har ugen op til, der håber man jo selvfølgelig altid på at blive skrevet på holdkortet. På det tidspunkt, der var jeg jo ikke en spiller. Eller jeg tænkte i hvert fald ikke, at det var noget, som jeg var sikker på at komme med på. Så først og fremmest så var det da en sejr, da jeg dagen før kamp fik at vide, at jeg skulle med. Og så derfra og så til at egentlig komme ind, det tror jeg egentlig ikke rigtig, jeg har ord for at beskrive. Jeg kan huske, at det går så stærkt fra, at jeg får at vide, at jeg skal varme op til, at jeg egentlig kommer ind. Så sådan, jeg når heldigvis ikke at tænke for meget over, at jeg skal ind og gøre det her og det her og det her. Men jeg går bare ind på banen og tager det som en sindssygt fed oplevelse, fordi at der jo også var tilskuer dengang. Mm. Og så var min målsætning jo egentlig bare at gå ind og vise, hvad jeg kunne, og lidt af mig selv. Og du var ikke nervøs? Nej, men jeg når ikke at blive nervøs, fordi at det går så hurtigt. Så jeg ved ikke, hvor lang tid jeg spiller, en halv time eller sådan noget. Jeg tror, at jeg på et tidspunkt under kampen når at tænke igennem, hvad er det, jeg står i her, og når lige at kigge rundt på tribunen og tænke, wow, der går nok mange mennesker, ikke? Men sådan den der nervositet i maven og sådan, den nåede jeg ikke rigtig at føle, nej. De kommende mål til dem, det var bare være at klø på og så håbe på, at jeg kan komme ind og få endnu flere spilminutter, end jeg har fået indtil videre. Og halvandet år, det er jo ikke sådan voldsomt lang tid i fodboldens verden. Har du allerede nu nogle planer eller tanker om, hvad du godt kunne tænke dig, der skulle ske efter 2022? Egentlig ikke endnu. Det tager jeg meget stille og roligt. Jeg tror på, at det er noget, der nok skal komme. Og når man kommer derhenad, hvor at man på et eller andet tidspunkt skal snakke om en ny kontrakt eller ikke, så er det måske der, at man begynder at tænke mere på det. Men der er ikke noget til endnu. Jeg er sindssygt glad for at være i Odense, og håber selvfølgelig på, at det kan blive så mange flere år, det er klart. Og du har jo vel nok 15 år tilbage af din fodboldkarriere eller mere. Og hvis du selv kan få lov til at drømme om lige det, du har lyst til, hvordan ser din karriere så ud? Det er et svært spørgsmål. Jamen det er klart, at ligesom alle andre fodboldspillere, så kunne man da godt tænke sig at komme til udlandet på et eller andet tidspunkt. Jeg har ikke nogen deciderede klubber andet, end når man er Chelsea-fan, så hvis drømmen skulle gå op, ikke, så skulle man jo selvfølgelig spille Chelsea, det er klart. Men, men det er også det er sindssygt høje standarder at sætte. Det må jeg sige, men bare at kunne måske komme til udlandet på et tidspunkt, det kunne da være sjovt.